Siden 1962 har der hvert år været en tradition for, at der bliver lavet en ulandskalender, som skal sætte fokus på og støtte op om et udvalgt projekt rundt omkring i verden. 2020 skal selvfølgelig ikke være nogen undtagelse, og den nyeste udgave af ulandskalenderen, lavet af UNICEF, blev i år lanceret på Strandgårdsskolen i Ishøj. Med var blandt andet generalsekretær fra UNICEF, Karen Hækkerup, og Rasmus Prehn, der er udviklingsminister. Og vi spurgte dem blandt andet, hvorfor de har valgt netop byens skole som sted til at offentliggøre den her fine, flotte plakat, og hvad overskuddet for salget af årets udlandskalender skal gå til. Vi kommer her i forvejen på Strandgårdsskolen, fordi vi arbejder på at få Strandgårdsskolen til at blive en rettighedsskole. Og det vil sige en skole, hvor man arbejder intensivt med, at børnene skal vide, hvad er det for nogle rettigheder, de har, når man taler børnekonventionen. Hvordan skal man behandle hinanden? Hvad er okay og hvad er ikke okay? Så vi er her i forvejen en del. Derfor gav det god mening, og det var en super fornøjelse at se, hvor fantastisk kloge spørgsmål børnene stillede, og hvor dygtige de var også til at danse. Skolen her har en stolt tradition for at arbejde sammen med UNICEF og være en UNICEF-rettighedsskole, hvor man netop arbejder med børnerettigheder og andet. Så det er et naturligt valg at vælge skolen her, fordi der er en stolt tradition for at tænke internationalt, tænke solidarisk og have et udsyn til verden. Børnene i Etiopien har det rigtig svært. Hvorfor kan vi ikke bare give penge hver dag? Og årets ulandskalender går blandt andet og støtter op om projektet nede i Afarørken nede i Øst-Etiopien. Hvorfor er det lige netop det projekt, man har valgt at sætte fokus på med årets ulandskalender? Det er fordi, vi kan se, at der er kæmpe store problemer med, at børn forlader skolen for tidligt. Og ikke mindst her, hvor der har været corona, er der mange, der forlader skolen. Så kommer de ikke tilbage igen. Og vi kan se en kedelig tendens til, at mange navne pigerne bliver giftet bort som børn. Man taler faktisk om, at 4 ud af 10 piger de bliver giftet bort som børn, og der er en gennemsnitsalder for indgået giftemål på piger på lidt over 16 år. Det er simpelthen for tidligt, og de her piger skal have lov at gå i skole, dygtiggøre sig, være med til at bidrage til at bygge deres land op, i stedet for at indgå i en forældet kønsrollestruktur. Og der er det altså vigtigt, at vi bakker op omkring det her og støtter skolerne, bakker op om skolerne, sikrer, at alle børn får mulighed for at lære noget. Vi har valgt at lave det projekt, hvor vi støtter i særdeleshed piger i Afar-provinsen i Etiopien, også drenge, men i særdeleshed piger, som er dem, der falder allermest ud af skolen. Og lige nu, hvor de er blevet taget ud, rigtig mange af pigerne af skolen på grund af corona, så har vi endnu mere brug for end nogensinde før at få dem tilbage. Så det er et rigtig godt valg, at vi valgte lige præcis Afar-provinsen. Jeg mener om det, fordi hvorfor er det lige præcis det projekt, man vælger at sætte fokus på og støtte op om i år i en tid, hvor så mange måske kunne bruge ekstra hjælp? Det er fordi, at de børn, der bor i den her ørken, de har nogle helt andre vilkår end rigtig mange andre børn, både rundt omkring i verden, men også andre vilkår end de børn, der ellers lever i Etiopien. Og de her børn er der ikke nogen, der hjælper. Så hvis ikke vi hjælper dem, så bliver pigerne altså sendt afsted for at hente vand, i stedet for at få lov at komme i skole. De bliver giftet bort. Og det er der ikke nogen børn, der skal leve med. Og der er kun os til at hjælpe dem, som har lyst og mod og interesse i at gå ud og gøre en ekstra forskel. Og lige præcis nu, hvor det skal til at være jul, og hvor jeg tror, vi alle sammen synes, at det har været hårdt med corona, og vi trænger i alle tal til både at gøre noget godt for os selv, men også at gøre noget godt for andre, der kan det give super god mening at købe børnenes ulandskalender, og så vide, at man både kan få en julehygge derhjemme, men man kan faktisk også være med til at hjælpe nogle børn ud i verden, der har det endnu værre, end vi har det selv. Danmark er også kendt som et land, der giver meget i ulandsbistand, og ulandskalender er selvfølgelig også et vigtigt redskab. Og hvordan kan du som udviklingsminister gå ind og bakke op og støtte op omkring det arbejde, som UNICEF gør, og måske specifikt med den her kalender? Jamen jo først og fremmest ved at have det samarbejde, som Udenrigsministeriet har med den organisation, der nu vinder opgaven med at lave det her. I år er det så UNICEF, og de har gjort det super, super godt. Vi bakker op på alle de måder, vi kan. Vi stiller op til det, vi overhovedet kan. Vi har en stolt tradition for at hjælpe i forhold til det her, og det skal vi fortsætte med. For det er vigtigt at benytte julen til, når det er hjerternes fest, at tænke på andre end sig selv. Så det er en god anledning til at fortælle dem derhjemme. Hov, ud over at hygge os med os selv og med vores familie og give hinanden gaver, skal vi også lige tænke på, at der er nogen, der har det svært ude i verden. Dem kan vi hjælpe, og det gør vi med ulandskalenderen. Og hvor meget håber man, at overskud fra den her ulandskalender fra i år kan gå ind og hjælpe med? Vi ved, at vi kommer til at kunne hjælpe 70.000 børn. Og lige nu er rigtig mange af børnene taget ud af skolen, så det gælder lige så meget om at få dem ind igen, men også at få sat fokus på, at de skal både blive der, gennemføre en uddannelse, at det både er piger og drenge, der skal være der, og så har vi også programmer for at snakke med de piger, som er risiko for at blive giftet bort. Så vi har mange forskellige indsatser, der hjælper børnene i
af Farørken, og det er altså mere end 70.000 børn, eller deromkring, vi kommer til at kunne hjælpe med børnens ulandskalender. Dagens arrangement, den officielle offentliggørelse af årets ulandskalender hernede på Strandgårdsskolen, ja, det var jo altså et lidt specielt arrangement, fordi der er så mange coronarestriktioner. Blandt andet derfor var eleverne i et andet lokale, hvorfra de fik lov til at stille spørgsmål til både Rasmus Prehn og Karen Hækkerup. Hele arrangementet det blev så afsluttet med, at samtlige elever fra fire årgang fik udleveret deres helt egen udgave af den flotte ulandskalender for i år. Nu har du også selv set, hvordan årets ulandskalender ser ud, og du skal med garanti også have i hvert fald en hængende derhjemme, og måske også på kontoret. Kan du holde fingrene fra dig indtil den 1. december? Jeg har allerede åbnet min.